Find vej. Højre. Bare lige høre, inden jeg lige kigger på dig. Ja. Hvordan gik det? Du ville jo egentlig gerne ned der til Hov og være elev på et tidspunkt. Nå, men der er jeg stoppet. Ja, der stopper du helt. Ja, så har jeg fået et arbejde om på et plejehjem. Ja. Sammen med min hund. Ja. Så ja. Er du glad for det? Jeg er sindssygt glad for det. Ja. Der ser du så den lille fingerbevægelse. Ja. Kan du se, hvor mange fingre der er? Nej. Nej. Det var heller ikke nu. Jeg tror, der er en. Ja. Hvad er så nu? Nej. Er der lys nu? Nej. Er der lys nu? Nej. Det var hyggeligt, du gad lige at ses i dag. Ja, selvfølgelig. Og så finder jeg ud af, at fordi de ikke rigtig kan vide, hvorfor at mit syn har ændret sig, så skal jeg i en MR-scanning for at have scannet hovedet. Okay. Ja. Nu skal satme se, hvad der er galt. Ja. Og så snakker jeg lige med far, og så siger han sådan, men det havde han også lige været igennem, så det er bare lige lidt træls, men ja. Men de er også nødt til at finde ud af det. Du kan jo ikke, altså lige pludselig så ender du helt i 0%. Ja, lige præcis. Så nu... Men kan du mærke forskel? Ja, det kan jeg. Jeg kan tydeligt mærke forskel på venstre øje. Altså men venstre øje har jo altid været det dårlige øje, ikke? Men er det ikke også gået hurtigt? Jo. Jeg synes, der var en lang periode, hvor det ikke rigtig sker. Jo, men så er det jo fordi, jeg havde den der øjenlæge, som ikke tog sig tid til mine øjne. Så. Ja, okay. Dæk. Ved du hvad for en kamp, der var mega sjov at se over i parken? Altså. Manchester United, de skal jo spille imod SK. Ja. Hæft, den kunne være fed at se. Ja, jeg tror, det er svært at få billetter til. Ja. Og jeg fik også et spørgsmål sådan om på et tidspunkt, hvad vil du så gøre, når du kan se dem? Nej, men man kan jo lige så godt høre stemningen. Ja. Altså, jeg kender, at der er mange sådan blinde, der tager ind og hører en stemning. Det er lige så meget for at kunne mærke den der stemning, der. Kan du se, nu kommer noget rødt der, kan du se det? Ja. Det der står der Aarhus. Altså, det er selvfølgelig, nu er det selvfølgelig bare spejlvendt, fordi det er mod dem, der kommer sejlende ind. Ja, okay. Ej, det er da meget smart. Jeg tror da lige, at prøve at have et billede af det der. Det skal du da. Så må du få lov til at holde, Philip. Ja. Så hælder du. Så. Prøv lige der. Kan jeg lige låne ham? Kom, Philip. Skal jeg tage et billede der? Nej, det er okay. Jeg tager bare ham. Her, på plads. På plads. Rolig. Rolig. Kommer det til os? Nej, det vil jeg godt se på halen. Det er dejligt, ikke? Og den er bare... Den er for hurtigt. Er det din? Nej, det er min hund. Det er min førerhund. Nu er han bare helt almindelig hund. Hello, rolig. Ikke også? Altså, du er nødt til at slappe af, ven. Hvordan filen skal det her vende? Ja, det er vist ikke. Har du aldrig haft et kortklæde på? Nej, jo, sådan da. Men kan du se noget? Overhovedet ikke. Kan jeg se noget? Næsten ikke. Nej, det kan jeg heller ikke. Skal jeg hjælpe dig med at få noget mad på skeen? Jamen, det vil jeg da gerne. Jeg vil da rigtig gerne hjælpe dig. Jeg tager lige den der. Snart færdig med hovedretten. Skal du så have dessert? Skal du have dessert? Hvad er det her? Jeg tror, det er med frugtsalat. Det var da utroligt. Lad os Nå, de her pasta, de vil så ikke op. Det er dejligt. Jeg ved ikke, hvad jeg kan.
Min største frygt er, at jeg bliver blind. Jeg frygter det rigtig meget. Det gør mig enormt ked af det, fordi det er sådan lidt... Hvad skal jeg så gøre? Hvad har jeg så af muligheder? Så føler jeg, at mit liv er slut. Ja, det er vel ikke så rart at få noget ring i øjnene. Jeg husker, at du var helt lille, der kunne du så ikke. Nej, så måtte du. Ja, min far blev så vred på mig, kan jeg huske. Jeg var bare sådan... De var venlige begge to. Altså, min far var altid så vred på mig. Altså, ikke mens jeg hørte det i hvert fald. Nå, okay. Jamen, inden jeg skal herind, og så siger de, at jeg stadigvæk tænker til at være nogle sammen. Og så siger jeg til dem, er det dig eller mig, der har dårlige øjne? Eller noget? Altså, men du er jo altid med. Nogle gange var de med begge to, faktisk. Dine forældre. det er rigtigt. Ja. Det er også meget, Altså, jeg kan mærke, at det har også påvirket dem rigtig meget. At mit syn er faldet. Ja. Hej mor. Hej. Det gik egentlig fint nok. Jeg så egentlig meget af det samme, men venstre øje, den er ikke, altså det ligger mellem 0 og måske 0. Og så er jeg egentlig kun et par syn tilbage på højre. Ja. Hej, jeg har et spørgsmål. Det er fordi, at mit syn er blevet meget værre end sidst, eller hvad man skal sige. Ikke? Og mit spørgsmål er lidt, om jeg må have Fellow med ind i omklædningsrummet, fordi han er lidt nødt til at hjælpe mig, ligesom derinde og sådan noget. Det må jeg ikke. Okay. Tak. Kom bare ind. Vent til du har hørt den sang, Aaron har skrevet. Er far for julemanden? The one and only. Nej. Fellow.